plads til nogle flere? Ja. Men Så wire-sakse og bremse. wire-sakse, bremse. Kan du nå Hvordan Men der er ikke nogen klik på. Nå. Så man trækker bare i den, så bremser den. Og så har når man trækker ud, er det nødvendigt at... man skubber dem lige lidt frem. Altså de bliver trukket lidt af den her elastik der er, ikke? Ja. Det gør, at den bremser en anelse under udtræk. Og så kan man faktisk sidde og justere ved at hive dem her. Okay. Justere bremsetrykket, ikke? Og hvad når man kører ind? Så skal den derud, ja. Sådan der, ikke? Det er godt nok. Så kan den godt blive derude. Og så er tromlen helt fri. Så man skal ikke tage dem af, simpelthen? Nej. Motoren starter du op bare ved at dreje på nøglen, ganske enkelt. Og så give lidt gas, ja. Og der er ikke noget som helst andet, man skal gøre? Den skal bare Den skal stå i midten, ja. Det er tromlevælgeren. Dream on. Så er det sådan set bare at varme op til temperaturen kommer op på en 60 grader. Termometer sidder der. Ja. Øverste med. 4 kasse olie. Ja. 4 kasse olie temperaturen i øverste. Nu er der ikke mere strøm på det lort her.